Hej alle sammen. I dag der skal vi spille mere Don't Starve Together sammen med mig og William. Ja. Altså. Og den der ser på min kanal, sidste afsnit, det kan man kun se ind på Kaspers kanal. Og af en eller anden grund, så det skete også med Kasper med 2 af de andre afsnit. Ja. Det var fordi, de 2 afsnit filmede vi nemlig lige efter hinanden. Ikke sidste afsnit, men de 2 afsnit før sidste afsnit. Men vi valgte at starte på en ny, fordi... Ja, fordi at der blev vinter, og så var det rimelig svært at overleve. Så nu tænker vi, at vi starter på en ny. Og jeg ved ikke, hvem Kasper er. Jeg ved, hvem William er, men han ved ikke, hvem jeg er. Og jeg er på Kaspers kanal. Jeg er en edderkop. Ja, og vi spiller uden mods andet end den der, hvor man kan leve op ved bål. Og personal chester. Så man har sin egen chester. Ja. Og så sådan en på et eller andet tidspunkt, et eller andet mærkeligt random sted, så regner det med alt muligt sindssygt mad. Ja, til alt muligt kød og bær og sådan noget, alt muligt. Drinks, tacos, pizza, krokodillefedt og sådan noget, et eller andet. Men lad os komme i gang. Ja. Go. Go! Fedt, at det er mørkt. Hva? Er du Wendy? Fuck, jeg er hurtig. What? Du kan godt gå i mørket, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvor er min chester? Okay, det er min chester. Du kan bare bygge her. Altså, der står, at hun er comfortable in the dark. Altså, har ikke noget mod mørke. Har det behageligt i mørket, faktisk. Ja, jeg har fundet et lig. Det der er sjovt ved ham, det er, at han kan blive venner med edderkopper. Og han er ikke en mod, hvis I skulle vide det. Nej, det er sådan en, man kan være fra starten. Ja, han er ikke en mod. Og lige nu, der kan jeg bare lige rundt og samler sådan lidt pinde og noget hø og sådan lidt mad og sådan. Fordi det er altid dejligt her. Har du set, hvor hurtigt jeg er, Kasper? Ja, jeg så det i starten. Jeg har fundet det der bord med rose. Er der ikke nogen edderkopper et eller andet sted? Nå. Høp. Ham er sindssygt hurtig. Det er lige før, at du næsten er så hurtig, sådan, så det er bare sådan... Har du lavet nogle våben og sådan noget nu? Jeg har lavet en økse. Okay, jeg har en hakke, så kan jeg godt lave en økse og en hakke til. Jeg laver en hakke nu til mig selv, så jeg har allerede en hakke, det behøver jeg ikke. Okay. Jeg har fundet endnu et lig. Som har en trap. Jeg samler lige noget mad. Jeg har fundet en gravsten. Tillykke. Men jeg tænker, at vi bare laver vores base ved portalen. Det ved jeg ikke. Det kan vi godt. For der var også et ormehul. Jeg ved ikke, om du har ned i det. Det gør jeg ikke lige nu, der er gået sådan... Altså, jeg er rimelig langt væk. What? Jeg har fundet en død mand. Ja, var der ikke noget ved ham? Der ligger snor ved ham, og der ligger en fakkel sættet til. Nå. Ja. Fordi jeg har også taget en eller 2 hedder det faktisk. Jeg har lige sådan dræbt en ting. Jeg kan huske, hvad det hedder, vaskebjørn. What? Jeg har fundet en eller anden mega mærkelig sten. Hvordan ser den ud? Hvad? Willy, jeg tror allerede, jeg har fundet en boss. Hvordan ser den ud?
Det er sådan en kæmpe stor fugl med et øje og to meget, meget lange sorte ben. Nå, det er ikke en boss. Dem mødte vi også i sidste afsnit. Jeg mødte dem ikke. Nå, hvor er du henne? Ude i sådan en ørken. Jeg tænker, du er den her vej. Det ved Følte jeg du ikke, den der om sti ude ved der, hvor der er kaniner og alt det der? jeg ved det ikke. Jeg har fundet en af de her steder, hvor man kan leve op. Men jeg har fundet sådan en mega mærkelig sten. En mærkelig sten. Det Ja. er mærkeligt. Sådan en, der ligner et eller andet alien, der smadrer ned i jorden. Nej, du må ikke røre min Chester. Chester, kom. Det er lige der. Ha! Fuck that. Hey, jeg er venner med dem her. Hey. Så drenge. Så. Hey, du rører ikke min ven, mand. Stop lige, drenge. Hey, drengene. Laver I Drengene. Drengene. De æder min Chester, man. Det kan man godt lide, de gør ikke mig noget, og det er meningen, du skulle kunne være venner med dem. Okay, vi skal nok begynde at kunne bygge et bål. Ja. Okay, så hvis jeg giver dem mad, så bliver vi venner. Willy, jeg har bygget et bål. Stort bål. Der ikke går væk. Chester, kom. Du må ikke dø, Chester. Hvis du allerede dør, så er jeg skuffet. Dø! Ja. Gå nu væk. Ingen gider jer. Hey. Hvor er min Chester? Kom her, Chester. Jeg skal ud og dræbe alt muligt, så jeg kan blive venner med dem. Det bliver fedt, så Jeg bliver jagtet af dem. Ja. Det er da ikke mit problem. Hvorfor kan edderkopperne ikke være bange for? Jeg tror ikke, de kan lide gulerødder. Jeg kan ikke slå dem ihjel. Hvorfor kan de ikke være bange for lys og lad være med at gå herind? Ligesom... Har du nok til at lade et bål? Jeg har lavet et bål. Det vil jeg godt. Kan du ikke dræbe dem? Jeg er jeres boss. For shit, altså. Willy, jeg skader næsten ingenting, bare lige så du ved. Den der edderkop er min ven. Hvilken edderkop? Dræb den! Lad os bare skubbe den i mørket. Dø lige! Dræb den! Shish-kebaben, altså. Kan du ikke smadre den? Nej. A creature of the night. Jeg kan sikkert lave et eller andet specielt eller sådan noget. Jeg tror der er noget med at jeg kunne lave sådan noget. Et eller andet. Abigail's flower. Ja. Okay, hvis jeg får noget spind, noget papir og nogle spiderhjerter, eller lunger, eller hvad det nu er for noget, så kan jeg lave et spider-ting.
sådan... Vi ligesom dræb den her spider. Sådan der, nu her. Jeg kan ikke dræbe den. Du dræbte sgu da egentlig før, gjorde det? Jamen det er fordi jeg prøvede den derovre. Jeg kan heller ikke dræbe den. Kan du ikke? Nej. Rip os. Hvor er du henne? Okay, du er der. Jeg er nede, men jeg kan ikke dræbe den. Det er sådan, jeg kan godt angribe den, men der sker bare ikke noget ved det. Er du sikker? Prøv det. Ellers så skader jeg bare ikke skid. Nu kan jeg ikke angribe den. Der står, at hun ikke skader særlig meget. Ja, men det var sådan halvdelen af tiden, kan jeg ikke angribe den. Jeg kan gå hen til den. Det er også mega godt, hva'? Og så kan jeg sådan undersøge den. Har du ikke engang noget i dine chester endnu? Nej. Okay. Skal jeg have noget sten? Min chester er fuld. Den har drukket lidt for meget. Helvede chester. Du må ikke drikke så meget. Easy. Easy lemon squeezy. Hvad sød at lade være. Kan du ikke godt dræbe den der? Nej, jeg kan nemlig ej. Okay, det er mega irriterende. Så løb væk fra den. Okay, jeg får den til at bare løbe væk. Så får jeg den til at bide i mine chester. Sådan der. Så kan jeg jage den langt væk. Villig. Bagefter så prøver jeg at komme. Jeg har fundet et eller andet. Jeg har fundet en rock den. Rip mig. Eat. Jeg tog det ikke. Et edderkoppeæg. Nej. Et af de der kæmpe store øjers. Øjers, det var godt på Danmark, William. Hvad? Prøv at se herovre. Hvorfor lægger du så meget? Lægger jeg? Altså sådan over Skype? Nej. Ja, men jeg vil ikke sige sådan. Jeg kan se, det tror jeg ikke. Men jeg tror måske, hvis man haunter den, når man er et spøgelse, så bliver den vist... Altså kommer den vist ud. Jeg ved ikke, det kunne bare være, det er bare en teori. Det ved jeg ikke. Det kan jeg sagtens være. Lad nu være med at følge efter mig, din dumme edderkop. Nu løber jeg bare sygt langt væk, og så håber jeg, at min chester kommer tilbage. Lortefugl. Grimfugl. Slemfugl. Adfugl. Der. Og så har vi også lige en ny hakke. Ja. Tada! Jeg håber ikke, det bliver nat herovre på den anden side. What? Den der spider, den er jo mega irriterende. Hvad tog du? Et tallbird-æg? Sikkert. Det er de der høje sorte fugle, det hedder tallbirds. Okay, så må den nede min chester, hvis den vil. Men du er altså nødt til at dræbe den for mig. Jamen jeg kan heller ikke dræbe den. Glor dig på. Dum igen. Kan du fange mig? Nej, du kan ikke. Nej, du kan ikke. Dø. Ha!
Hvis jeg slår noget, så attacker min Spider-Man også. Den hedder Spider-Man. 100% Originalt sagde jeg faktisk. Så prøver jeg lige at smadre den sten. Jeg fik Moonrock. Det kan man bruge til et eller andet fucked. Er der ikke sådan en måde, hvor du kan højreklikke på den eller sådan noget, for at finde ud af, hvad du kan bruge den til? Sikkert. Dø nu af charten. For shish-kebaben også. Jeg koger lige noget mad. Det gør jeg også lige. Okay, det var jeg mega god til. It's traveled so far. Eat. Hvad? Ikke noget, jeg sidder bare og siger eat, fordi jeg spiser en masse ting. Nå, jeg tror, så er jeg villig. Cook. Se. Cook. Cook. Jeg ved, hvor der er en fakkel. Torch. Be ready. For the night. Get ready, cause here I come on. Se, hvor langt væk jeg er fra der ved bålet. Jeg er Hvad? klar. Run. Run. Jeg kan ikke se dig, fordi du er uden for mit map. Hvad? Du er uden for det, jeg kan se af mappet. Demon, show yourself. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Er du et spøgelse? Ja, jeg kom ud i skyggerne, og så var det ikke så godt. Jeg kan ikke gå længere end herfra og ud væk fra bålet. Der er der bare sort. Så der ikke kommer sådan en darkness eller sådan noget eller andet i den stil. Hvad? Lige meget. Så! Fuck off. Det er min ven. Han angriber mig. For helvede. Nå, nu bager han. Dumme gede. Sådan der, nu er det der igen. Nu kan jeg komme herover. Jeg har fået skæg. Vil I dræbe den? Det kan jeg jo ikke. Det er kun dig, der kan dræbe. Min. Okay. Vi skal have en science machine. Og der skal jeg bruge nummer 3, og det er så nemt. New. Pas på, der er et træmonster! Men det er fucking langsomt. Kasper, der er et træmonster lige ved siden af dig. Ja, angriber den mig? Ja. Okay, den angriber den. Hej. Jeg må samle nogle blomster. Vi lige prøve lige at overveje, hvor cool det kunne være, hvis jeg kunne få træmonsteret til at angribe den der langbenede fugl. Ret fedt, tænker jeg. Ja. Høj fugl. Ikke æd mig, så er du sød. Shit, hvor til på mig lige der. Willy, det er getting close. Nå, okay. Ja, okay. Godt. Jeg tror lidt, vi er nødt til at dræbe den, fordi den er lige ved siden af vores, eller den er faktisk i vores base. Så jeg den dog væk. Okay, det kommer nok til at tage 1000 år, når den er så langsom. Vi filmer hurtigere end den går. Det gør også fuld mening.
Ja. Jeg prøver at dræbe Okay, det den. kan jeg se. Det er også et lidt dumt spørgsmål, når jeg kan se det. Ja. Dum igen. Hej. Hvorfor har vi så mange skeletter? Jeg døde 2 gange. Og så var der et, da vi flyttede ind. Kan jeg ikke sætte ild til den? Okay. Hvorfor kan jeg ikke sætte ild til den? Jeg vil sætte ild til den. Ja, jeg sætter ild til den. Du brænder alle mine ting. Undskyld. Oh my. For satan, Kasper. Jeg brænder også mig selv, kan jeg sådan med dem. Alle mine ting er væk. For satan, Kasper. Vi er enige om ild skader, ikke? Jo. Og den anden. Den er lige her. Og jeg sætter ild til den. Jeg prøver bare at lukke den væk. Så løber jeg bare fra den. Nej, bare lad den slå mig. Okay, jeg er alligevel også ved at dø, så... Okay, ribfakkel. Kan jeg glemme det? Jeg kan glemme det. Hvordan satte du ild til den? Jeg slog den bare med en fakkel. Mange gange? Sådan der. Første gang slog jeg den et par gange, men så, da der havde været ild i den en gang, så brændte den bare. Så gik der bare ild i den hver gang jeg slog den. Det synes jeg er noget fedt tøj, jeg har på. Jeg synes, jeg er lidt død. Vent, kan jeg rundt den? Er den efter mig? Det ved jeg ikke. Vi kan også bare være venner med den. Ja, yeah, god idé. Være venner med noget, der prøver at dræbe dig. Vi lige får styr på din fucking nederkopper, de prøver at dræbe mig. Vi ikke bare smadre den der. Vi kan også bare gå hen til der, hvor vi skulle have bygget en base i starten. Hvad mener du? Der var ved portalen. Var det meningen, vi skulle bygge en base der? Ja. Nå, ja, okay. Jamen det kan vi godt. Okay, kom, vi løber derover. Ellers kunne vi også prøve den her gang at have hver vores base, hver vores sted. Nej, det er jo mega kedeligt. Jeg vil bare gerne lige have nok til at bygge et bål. Hvilket jeg har. Vil han dræbe os? Wow. Jeg synes, du skal slappe lidt af. At jeg skal slappe lidt af. Nej, det er ham der træmanden, han går fuldstændig op. Nå. Se mig, jeg er træ. Jeg fandt en fælde. Ja, det var mig, der har lagt den. Okay. Hvorfor lagde du den bare sådan midt i ingenting? Fordi, kan du bygge et bål? Ja. Jeg skal bare lige hen til... Så må du nok godt lige skynde dig.
Skynd dig, bare sæt det, godt. Go away. Jo. Er det bare mig, eller er det sådan virkelig mørkt? Det er sådan virkelig mørkt, tænker jeg. Jo. Du kunne også bare bo sådan her lidt op ad vandet. Pius. Skal vi bare bo her? Yeah. Er det ikke min? Nå, det er din. Det er min. Okay. Vent. Okay, jeg skal have noget hø. Eller græs, eller hvad man nu vil kalde det. Der. Der. Skal jeg også lige have nogle pinde. Nå, du har nu. Men lige. Nå. Vi taler bare overhovedet ikke sammen lige nu. Nej, ikke lige nu. Det er din skyld, Kasper. Undskyld. Dræber du mig nu? Ja. Du skal bare komme hen til mig først. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre så. Nu. Au, lortefrø, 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 lortefrø. Kan du ikke også snakke med frøer og få dem til at fuck af? Sikkert. Nej, det kan jeg nok ikke. Nå ja, jeg kan spise grønkål. Det er sgu rigtigt nok. Så alt det rådne kød, du finder, giv mig det. Mener du monsterkød eller rådent kød? Monsterkød, mener jeg. Jeg tror ikke engang, der er rådne kød. Jeg ved, hvad der egentlig sker, hvis man bare lader kødet rådne. Altså lad den der bare gå ned med, hvor gammelt det er. Nå, det forsvinder bare. Så vidt jeg husker. Så er der nok ikke rådent kød. For hvis der var, så var det nok sådan, man fik det. Hvid orm. Okay. Jeg har lavet en anden slags backpack. Jeg skal lave en hat. 100%. Og nu skal vi få lavet den der. Okay. Havde du stadigvæk den der fælde? Fælden? Ja. Giv den lige til mig. Tak. Jeg fanger lige nogle kaniner. What? Løb den ikke i fælden?
Rip. Rip dig, eller hvad? Ja. Kaninen løb ikke ind i fælden. Tada! Jeg tror lige at prøve sådan en fiskestang. Hvor var den med sådan en sø hen? Der. Sådan der. Jeg har fået en fisk. Det er mega fedt det her. Kan man bare fiske? Ja, det regner med mad. Så er det. Gør det? Ja. Jeg fik honey. Der er alt muligt mega grineren mad. Men det rådner alt sammen og forsvinder på et tidspunkt. Yeah. Kyllingevinger. Fiskepinden. Aubergine. Ja, det griner. Jeg har fundet endnu en fisk. Jeg vil gerne lige sige, at jeg har fanget den ene af dem. Helt selv. Var den ene faldet ned fra himlen, eller hvad? Ja, og den anden, det var mig. Den sejeste af alle seje piger. Også bare den der måde, du bare kan se al maden bare langsomt falde ned fra himlen. Ja. Fisketacoer. Kan man stege en aubergine? Cook. What the fuck, der er meget. Det er bare ud over det hele. Okay. Ja. Fucking nok. Cook. What? Fish. Jeg har fundet slik. Jeg har 2 slik. Og der er morsel her, det kan jeg rent faktisk samle op. Der faldt en krokodil. Nej, det er en ål lige ned foran mig. Ja, der ligger sådan, jeg er omringet af ål faktisk. En ålrulle. Jeg håber, du er tæt på bålet. Jeg har en fakkel. Nå, så Men jeg er ikke sådan hen. helt vildt tæt på bålet, så jeg tager min fakkel, og så skal jeg hen til bålet. Okay, jeg var rimelig tæt på bålet. Jeg koger fisk. Hvad er det her? Kuk. Det var et granatæble, tror jeg. Hvad hedder det? Pomegranate. Sliced pomegranate. Jeg er klar, jeg kan fodre dig. Prøv lige at stå stille. Prøv lige at stå stille. Stå stille. Ja. Hvad fodrede du mig lige med? Sådan Chicken en. drumstick. Der er meget mad egentlig. Ja. Og alligevel så er det alle sammen bare væk. Jeg tror ikke, vi løber tør så nemt. Ikke sådan lige nu i hvert fald. Okay, hvad skal vi lave nu? Samle mad. God idé. Æg og bacon smiley. Jeg vil lave popcorn. Og nu kommer der ikke mere. Haha, jeg fik popcorn. Og det gjorde du ikke. Jeg prøver at spise græskar. Hot pumpkin. Okay, jeg dropper sådan nogle af de sådan ting, jeg ikke har så meget af. Og så samler jeg bare sådan de ting, der er fucking meget af op.
nok verdens nemmeste måde at få mad på. Ja, sikkert. Men det er bare sådan kan det også bare sådan begynde at regne med mad alle mulige andre steder. Og så kommer du lige pludselig et eller andet sted, og så er det bare fyldt med mad ud over det hele. Ja. Tror jeg, så vidt jeg husker. Lol. Det er mega lang tid siden jeg har spillet det med den her mod. Men der er også bare sådan nogle af tingene, der bare ikke kan blive samlet op. Der var sådan en glitch eller sådan noget. Hvorfor falder de ikke ned i min trap? Willy, skulle vi måske gøre sådan så at for eksempel så samler du nogle ting op, og så samler jeg nogle andre ting op. Sådan så vi ligesom kan gøre det lidt mere effektivt. Nej, for sjovt. Okay. Jeg tager lige en ven med hjem. Hey, du der. Kommer lige her. Så længe det ikke er nederkop, så er jeg glad. Det er det heller ikke. Det er min ven. Hvad hedder din ven? Han hedder Mike. Jeg kan meget godt lide, der er fyldt med alt muligt mad ud over det hele, og alligevel så prøver frøen at spise mig. Må jeg godt tage Mike med hjem? Hvad? Må jeg godt tage Mike med hjem? Hvis Mike ikke er en frø, nederkop, så må du gerne. Okay. Lad være, Mike, du driller. Kom hen til basen. Jeg er ikke så langt fra basen. Så kom hen. Det er Mike. Wazowski. Hej Mike. Vi leger fangeleg. Tada! Mike kan Willy, har du noget kød? Hvad? Har du noget kød? Nej, noget træ. Træ, sagde du? Ja. Jeg har et stykke, det ligger her. Kom her, venner. Og steg din dumme frø. Gå nu væk. Jeg er væk. Jeg håber ikke Mike han følger efter mig. Hej. Se hvad jeg stjal fra Mike. Så det er derfor han var din ven. Ja. Kuk. Jeg har spejlæg. Vil du have noget? Nej tak. Nå. Jeg går ud og lege med Mike. Mikey, hvor er du henne? Mikey med den røde tut. Nå, skal vi begynde med at se om vi kan bygge den der næste science machine.
Ja, jeg er lige ved at koge en hel masse mad. Kan jeg koge det? Nej, okay. Jeg prøvede ikke lige at se, om jeg kunne koge... Nej tak. Nå, så spiser jeg det bare selv. Hvad skal vi nu lave? Jeg er blevet klogere. Jeg tror, jeg prøver at se, om jeg kan bygge den næste science machine. Den der. Okay, så skal jeg bruge dem her, og der skal jeg bruge 4 guld. Har du noget guld? Ja, min Chester har vist noget. Min Chester har 6. Giv mig dem lige. Giv mig. Har du noget træ? Nej. Og jeg kan ikke se en fløjtende bis. Sagde han, I will put you in my whip. Gjorde han sikkert. Sikkert. Nu kan jeg se noget. Okay. Det var sådan, man glemmer helt, hvor meget mad der rent faktisk er, når det er så mørkt. Bøf. Nej, undskyld. Sandwich. Gider du begynde at lave sakse? Eller bare en saks? Hej Mike. Jeg har lige tænkt mig at få fat i noget træ, fordi det har vi ikke noget af. Det er jeg ude at samle. Så hvis du bare laver en saks imens. Okay. Jeg får skæg, og det skæg, det er spindvæv. Det var da skægt. Og så kan jeg så kan jeg barbere mig selv. I'm so funny. Nej. Dun. Jeg mangler lige 4 stykker wood mere. Men så skal jeg også tage noget ekstra med hjemme også til dig. Jo, du skal have meget træ. Vi kan ikke få så meget. Fordi vi skal også have fat i en kiste og sådan noget. Okay. Det kan være, at Mike kan hjælpe mig. Flip. Nej, det skal jeg også. Så kan du få den der. Der. Saks. Okay, vent lige. Modsat. Jeg får en gave. Det er svært, det er næsten svært at gå. Okay, det er måske også. Fatty fucking saks. Handsker! Ej, hvor nice. Hjælp min gode musik ikke helt vildt meget. Nu passer mine sko og handsker sammen. Yay. Det er silke hedder det. It's so smooth. Willy, jeg har 4 pladser tilbage, der ikke er fyldt op med mad. Hvorfor? Hvorfor tager du det hele? Det er fordi jeg godt kan lide mad. Det kan jeg høre. Nu har jeg 5. Jeg skal have sådan 10 økser mere. Har du noget flint? Flint, jeg har 13, men jeg mangler pinde. Små pinde.
Det har jeg ikke noget af. Jeg får også en gave. Når du Fik gør jeg? til Sandsby. Jeg fik handcovers. Hvordan så de ud? Det er sådan nogle røde handsker. Nå, jeg fik nogle hvide. Prøv at se mine hænder. Jeg har fået røde hænder. Wow, man kan faktisk zoome helt vildt meget ind. Kasper. William. Tada! Mm. Så er der vel egentlig ingen grund til at have den anden længere, er der? Altså Jo, den her. Vi beholder den bare. Vi beholder den da bare. Ja, men der er ikke grund til at have den, fordi det er ikke sådan... Det er ikke sådan, at den her lærer os nogle ting, og den her lærer os nogle andre ting, vel? Jo, den her over, den lærer os mere. Ja, men den her, jeg står her ved nu, den lærer os også det, som den her lærer os, ikke? Jo, de lærer det begge Okay. to, men den store der, den runde, den lærer os bare mere. Okay. Nå, ellers finder de nogle pinde. Jeg fandt en pind. Jeg er ikke god. Jo, men jeg tror, jeg skal bruge lidt mere end en pind, hvis jeg skal lave mange økser til dig. Bare sådan 5 eller sådan noget. 5 økser eller 5 pinde? 5 økser. Men jeg tager også bare lige nogle flere pinde med. Sådan der, bare giv mig flint. Det lyder som en person. Bare giv mig flint. Tynd. Jeg kan lave en guldøkse. Det gør jeg altså bare. Jeg laver bare en guldøkse. Så dropper jeg lige nogle pinde. Lige ved bålet. Så kan du bare lave 3 økser. Jeg har allerede lavet en. Okay. Vi lige har lagt 2 økser lige ved siden af vores science machine. Okay. Jeg har masser af træ. Det er godt, vi bor ved sådan et sted med mange træer. Ja. Åh, det er ikke det. Løb! Start bålet. Jeg har... Sådan der. Men jeg havde kun små... Der ligger 2 økser lige her. Willy, herovre. Hvor? Herovre ligger der 2 økser. Der ligger også en her. Og Willy slik, det er faktisk ret godt, fordi det giver dig alt. Ja. Der står en kiste her, fordi så kan man stå ved science-maskinen. Og så hvis man har lavet noget, som skal ned i kisten, så kan man bare Eller gøre det direkte. omvendt, skal bruge noget fra kisten til at lave noget. Nå ja. Så behøver man ikke bare sådan... Kisten er over på den anden side af mappet.
Så ud at rejse. Det ville så også være rimelig dumt, hvis man gjorde det. Like you. Ikke meget godt lide det der. Det er bare sådan, der er mere og mere mad, man bare ikke kan samle op. Jeg går bare rundt og samler nogle af de der ting op, jeg allerede har. Har du set mit skilt? Nej. Kig bag dig. Prøv at klikke på det. Base den vej. Hvad laver du? You laughed me. Hvorfor lægger du så sygt meget? Hvad, min stemme eller min karakter? Din karakter. Altså, på min der kører det fint, og du kører også fint. Så skal du se min video. Det skal jeg nok. Det er lidt mærkeligt, at der er så meget mad, og så er jeg sulten. Tacos, de er fucking gode. Undskyld, jeg banner. Slik. Så spiser jeg lige en lasagne. Sådan så jeg lige kan samle nogle tacos op. Tacos. Slik, det giver ikke liv. Nå okay, men det giver syg i hovedhed. Altså det gør dig mindre syg i hovedet. Du kan også se, det du begynder at samle op nu, det er rådent næsten. Ja. Eller det vil sige, det kan jeg ikke se, fordi jeg har samlet så meget op, så det jeg kan ikke se det. Kælling. Men jeg kan godt se, at det sådan går ned, hver gang jeg samler et eller andet. Nu skal vi bygge et eller andet, Kasper. Honningskinke. Honningskinke? Ja. Det lyder dejligt. Jeg går ud og finder noget træ. Heldigvis er jeg sygt meget. Ja, det er mega dejligt, der er en skov lige der. Hvad sagde du? Det er mega dejligt, der er en skov lige derovre. Ja, for det man kan bare have sygt meget træ. Ja, Okay, lortefrø, lortefrø. Cook me. What? Det gav ingen mening det der. Butter. Jeg spiste lige smør. Det gør jeg også. Tror jeg. Jeg så ikke, om det var smør. Der stod bare sådan butter. Jeg har fundet en af dem der, man kan have på ryggen. Det der mærkelige nogle. Man kan bære, som vejer sådan sygt meget. Nå, dem. Går du så bare sådan normalt med den på ryggen, eller hvad? Nej. Okay. Hvorfor skulle jeg det? Fordi du er så hurtigt normalt. Og så bliver du slået ned, men så bliver du sådan... Jeg ved det ikke. Jeg er ikke... jeg er stadigvæk lige så langsom, som man plejer, tror jeg. Okay. Lad nu være med at samle alting op, din dumme edderkop. Måske skal jeg lige tage min økse frem, inden jeg tror, jeg kan hugge. Bare stå med hænderne. Ligesom i Ark. Eller Minecraft. Nå ja. Det er nogle ret mærkelige spil. Ja, det er ikke engang løgn. Det er mega dumt. De der træmonstre, ikke? De kan også komme ud af de der forårstræer. Hvor de bare er grantræ. Jeg ved ikke, om de kan længere. Jeg bliver til et grantræ. Jeg kan meget godt lide, hvor mærkelig hende egentlig er.
Det er sådan, hvis du tager en træstup, og du så bruger det der X-Command, altså sådan, hvad er det? Så siger hun bare, alt dør. Du ødelægger så alle nationalsocialister. Jeg tror det her det har været et langt afsnit indtil videre. Ja, det tror jeg også. Så hvis vi går til basen, så kan vi slutte af. Ja, ved basen. Klar til at slutte af. Så kommer jeg lige. Hvis jeg bare lige have sådan, så jeg har 2x23, og det har jeg. Sådan cirka nu. Rock og roll killing. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg hele tiden siger. Hej. Hej. Nå. Kom herover. Ved siden af mig. Kan jeg lave en outro, hedder det faktisk. Yeah. What? Hvorfor bliver det sådan helt gult rundt? Var det fordi, jeg var ved at sætte ild til mig selv? Ja, hvis du står op ad den, så bliver det for varmt, så... Okay, jeg var ved at sætte ild til mig selv. Okay. Ja, farvel. Ja, Like og subscribe og ses næste episode. Jeg vil ses i næste episode. Vi ses. Hej hej.